Organisatorisk læring handler om, hvordan en organisation kan udvikle sin evne til at skabe og til at anvende ny viden og nye praksiser. Organisatorisk læring er vigtig for, at organisationer kan forbedre sig, for at de kan løse eller forebygge problemer, og for at de kan tilpasse løbende forandringer i organisationens vilkår. Der kan fx være stigende krav til opgaveløsningens indhold og effektivitet, som kan stamme fra politiske ønsker, eller fra borgernes forventninger, eller fra hævet faglige standarder. Men nye vilkår kan også handle om nye muligheder for organisationen. For eksempel i form af ny viden og evidens, eller ved udviklingen af succesfulde løsninger i andre organisationer, som man kunne lære af, som ved de muligheder, der gives af nye teknologier, såvel som mere omfattende adgang til relevant data om organisationen. I faget ledelse af organisatorisk læring arbejder vi med, hvordan man aktivt kan fremme læring i og på tværs af organisationer, af enheder og teams. Med organisatorisk læring har vi dels fokus på, hvordan man kan få udnyttet og udbredt den viden og de evner, der allerede findes i organisationen. Og dels har vi fokus på, hvordan man kan udvikle ny viden og nye praksiser, når de eksisterende løsninger ikke længere er tilstrækkelige. Det kan både handle om at sætte kritisk lys på eksisterende processer og arbejdsgange, om at udvikle faglige praksiser og faglig refleksion, eller om at kunne levere bedre politisk eller ledelsesmæssig rådgivning og løsninger. Som særskilt element vil vi desuden komme ind på de omfattende målinger og data, der efterhånden findes i de fleste offentlige organisationer. Her vil vi se på, hvordan man bedre kan arbejde datainformeret og udnytte data og målinger til at skabe reel læring og forbedringer. Men når det at lede organisatorisk læring er vigtigt, skyldes det, at organisationer og medarbejdere ikke automatisk skaber eller indoptager ny viden og nye praksiser. At arbejde med organisatorisk læring kan være udfordrende for medarbejdernes selvforståelse, og deres faglige selvtillid, stærke kulturer, forståelser og normer i organisationen kan også udgøre en barriere for faglig læring og udvikling. Samtidig kan organisationens og styringsinstrumenter til tider modarbejde mulighederne for organisatorisk læring. At arbejde systematisk med organisatorisk læring handler derfor også om, hvordan man kan fremme betingelserne for, at medarbejdere og lederne vil være villige til at indgå i og bidrage til at skabe organisatorisk læring her vil vi bl.a. se på, hvordan man kan arbejde med både organisationsstruktur og indretning, med dens kultur og subkultur, i forhold til at skabe bedre betingelser for organisatorisk læring og forbedring. Vi vil desuden se på temaer som psykologisk tryghed og oplevelsen af ejerskab, som diskuterer udfordringer, der er knyttet til mentale modeller og kognitive biases og begrænset rationalitet. Og også, at netop derigennem kan være et behov for aflæring af eksisterende antagelser og forståelser blandt medarbejdere og ledere. Formålet med delfag er at give deltagerne en forståelse for forskellige typer organisatorisk læring, for hvordan man aktivt kan arbejde med at fremme læring i teams, i enheder og i den samlede organisation, samt for hvordan organisatoriske og ledelsesmæssige forhold påvirker mulighederne for at skabe organisatorisk læring. I sidste ende er formålet at udvikle den offentlige leders evne til at arbejde aktivt med at fremme læring i organisationen. Gennem hele faget vil vi inddrage eksempler fra de studerendes egne organisationer, og vi vil have fokus på at styrke de studerendes kompetencer til at analysere og til at udvikle deres egen organisation, og derved skabe rammerne for organisatorisk læring og forbedring.